Der kan vi lige prøve at gennemgå vores postlampe for at se, hvordan systemet egentlig bliver. Og det, man egentlig starter med, det er, en, man har 230 volt, der kommer ud af stikkontakten. Det kommer så ind i den her transformer, som laver de 230 volt om til, i det her tilfælde, 24 volt. Så en lav spænding, der går ind i vores LED-driver, som sidder herinde. LED-driveren, den laver de 24 volt om til en lav spænding med en konstant strøm, som så går ind i LED'erne. Og det er det, der får dem til at lyse. Og de får den her konstante strøm på cirka 300 mA, som begynder lige at lyse. Så har vi også herinde i, der har vi så en styring til at kunne dimme dem op og ned. Og det sidder i det her tilfælde, er det en lille touch-funktion, der sidder her, og som går ind på LED-driveren, og det den så gør, det er, at den justerer den strøm, der så kommer ud til det her, så de får givet mere eller mindre lys. Og det gør den med noget, der hedder PWM, så puls-vide-modulation, det vil sige, at den egentlig tænder og slukker LED'erne meget, meget, meget hurtigt, op til 300 gange i sekundet. Så det, man egentlig ser, når lyset dæmmes, det er, at den faktisk blinker rigtig mange gange, men man kan bare ikke se det med sit øje, fordi det går så stærkt. Så det, men afhængig af, hvor pauserne mellem den er tændt og slukket, det er det, der man ser som dæmpet lys. En af de ting, som mange mennesker oplever, når man dæmper LED, er, at farvetemperaturen er den samme, uanset om man har høj intensitet eller lav intensitet. De gamle glødepærer, de ændrede farvetemperaturen, så det blev, man oplevede det som værende mere hyggeligt, når lysintensiteten blev lav. Og sådan fungerer LED ikke. Men udviklingen går jo nu i den her retning, at man har såkaldt dim-to-warm-teknologi, hvor der egentlig er indbygget LED'er med to forskellige farvetemperaturer inde i pæren. Som fungerer på den måde, at når man så dæmper, så bliver den kolde LED gradvist slukket, og der bliver gradvist skruet op for den varme LED. Og dermed opnår man den effekt, som man kender fra glødepæren. Man kan så se, at den går fra de ca. 2000 Kelvin, når den er lav intensitet, og op til 2800 Kelvin, når den er fuld intensitet.